Ja, vi optager os lige. Cecilie, hun er lige ved at tage bind for øjnene. Det er, at man skal lave en backup. Ja. Den anden Prøver man godt at lave det. Til venstre. Så tjek. Så bliver vi enige om, Til højre. Prøv at sige noget. Halv et eller et eller andet. Lidt ned. Der. Klokken 11. Der op. 11. Der. Ja. Ja. Og så lidt op. Lidt op. Klokken 4 med foden. Nå, jeg skal op der, så skal jeg ikke. Lidt længere op. Meget længere. Yep. Jeg gik ikke galt. Jeg vidste godt, at det skulle en anden vej igen. Men så forsvandt Flemming og Lars Ole, de forsvandt bare ud i horisonten, og så begyndte jeg sådan, så gik jeg mere og mere midt imellem den, der gik rigtig før, og Flemming og Lars Ole der. Og så til sidst, så kom jeg ned ad bakke, og så gik jeg ind til Flemming. Lidt til venstre. Så var der, det var ikke den, var det bare. Men så var der en overgang ting, og vi diskuterede, nej, det ligner ikke det. Nå ja, okay. Til venstre. Men Brian har heller ikke lagt mærke til, at der er 2 ramer. Ikke noget, jeg tænker. Det er meget længere op. Der er kun det sidste klap. Eller der er kun toppen tilbage. Nej, Lidt til venstre. udover de kører rundt. Lidt til højre. En stor trådmast med kamera på toppen. Der. Du kan jo den der